op i Øreblot her. Jeg er blevet rookie-operatør. I min stue står mit apparatur. Jeg starter efter en lille lur. Jeg kalder Mimas, Mimas, er der nogen? Er der nogen på en anden station? Det er Mimax, hun og Birkland kalder. Svar mig så, det gælder. Jeg kalder Mimax, Mimax, er der nogen? Er der nogen på en anden station? Det er Mimax, hun og Birkland kalder. Svar mig så, det gælder. En D35 glider stille ned, imens jeg på en P200-bil. Bester har vi mange af, at snakke i Rocky er en herlig sag. Jeg kalder Mimax, Mimax, er der nogen? Er der nogen på en anden station? Det er Mimax, 180, der kalder. Svar mig så, det gælder. Jeg kalder Mimax, Mimax, er der nogen? Er der nogen på en anden station? Det er Mimax, 180, der kalder. Svar mig så, det gælder. Det er dejligt med sådan et maskineri. Det lige noget, jeg kan lide. Efter en lille sludder med dig, får du et stort 7-3 af mig. Jeg kalder Mimax, Mimax, er der nogen? Er der nogen på en anden station? Det er Mimax, 180, der kalder. Svar mig så, det gælder. Jeg kalder Mimax, Mimax, er der nogen? Er der nogen på en anden station? Det er Mimax, 180, der kalder. Svar mig så, det gælder. Jeg kalder Mimax, Mimax, er der nogen? Er der nogen på en anden station? Det er Mimax, 180, der kalder. Svar mig så, det gælder. Svar mig så, det gælder. Svar mig så.